Morsing, hvorfor du tager svensk uniformen på? Så er det sjovere at dø. Det er fandme et godt svar. Op på min højre. Læg an. Og fril. Ned igennem efter vi har skudt ned igen. Godt, Morsing. Godt, Mads. Godt, Bjørn. Fucking godt gået. Og jeg mistede ikke nogen. Nej, og 3 kills. Det er snemt. Okay, nu er jeg fandme stolt af. Vil du gå til højre? Gå til højre. Yes, de kom op. Læg an gang. Bare læg an. Og fyr. Og løb. Er der noget fjendtlig kab ude til højre? Og det virker til, at det meste af vores infanteri, de gemmer sig op i ruinerne til højre, så vi har kun kab-support og arti-support herovre. Kanon! Kanon! Ja. Op på min venstre her, så... Ja, folk der er intet. Op på min venstre. Og så lægge an på dem, der står derude. Hvis I ikke kan se dem, så bare skyde lidt over bakken. Fyr! Jeg ramte det. Tilbage igen, mens I genlader. Hestene kommer, Der kommer kavaleri. Øs, jeg ligner det ikke. Husk, gå efter hesten, gutter. Skå efter hesten. Lige så snart da I har skudt, så fyr! Sådan, rigtig godt. Kommer ind. Det er lige godt, så formation. Ja, brug reload og så stille jer samlet sammen, og så lad være med at dø. Jeg ramte pæst. Stop ikke op. Physics. Hvorfor ikke blive stående i linjen, så vi kan blive ved med at skyde? Fordi vi kunne ikke nå reload. Nå. Hvad fanden lader? Hvad er lader? Beskyld jeres medic! Godt. Hej der! Jeg lader jer. Det er for sent, de kommer nu der. Fik en til. Ja, men tål lige jer med, så lige en kavaleri. Det er sådan en tredje kavaleri, jeg har fået. Ja. Men Bjørn, hun har kavaleri sammen med dem. Hvem befalingskunder stadig i live? Bare hold jer en klump, bliv ved. Ingen af sig lige. Det bliver Mathias, der tager den, så... Ja, 10 sammen. Øj, bare kom op på min højre. Øj, løb! Nej! Åh, shit! Mathias, hvorfor står vi egentlig med svenskerne løst? Fordi vi... Ja! det viser mig ikke at være sådan en god idé. Kan I ikke lige tage nogle billeder her engang? Mig, jo, lad os det. Jeg har en teori om, vi kommer til at flække dem. Forresten. Jeg har en teori om, at vi har skiftet vores bajonetter ud med Lego. Åh, ja, mand. Okay, jeg ved godt, at det skal være brutalt, men ikke ondskabsfuldt. Okay, prøv lige at... det tænker jeg også lige. Lego, nej, vi lægger Lego ud på jorden. Så der kan holde bag mig her. Lego, det er fandme voldsomt, der træder på. Ja, vi lægger... Victor, sæt ned. Bare gør det. Okay, fint. Bare gør det. Ja. Og skyde! Det catch. Lige Victor, lidt højere. Lidt højere. Victor Nygaard, byt. Nygaard, sæt dig ned. Sæt dig her, Nygaard. Nygaard. Herovre. Chop, chop, chop. Du er for langsom. Og går klar igen. Fint, tak Mathias. God dang! Fuck! F. Total F. Fucking mortars. Vores linje? Ej, det opdagede jeg slet ikke. Kanonen. Til højre. Til højre, drenge. Der kommer heste. Heste. Uha. Fuck, det siger voldsomt lyd. Ja, det er det også. Sorry. Det er bare en fucking ivr, der står og slår mig en hesten med mig netop. Ah, det kommer ikke tilbage, det kommer tilbage. Skyd efter os. Hold. Ej, helt ærligt. Vi skrider. Bare, og så er min sender også her. Flad er med os. Yes, good. Linjen forsvandt. Er min sender op på min højre. Fri ild. Go. Det skal gå hurtigt. I skal stå på linjen. Så brug reload, sned. Linjen. Andersen, du har den. Tak. De border. Det er godt, vi har klart flest kanoner, vi kan vinde den der kamp. Border de ikke? Stop being ugly, okay? You ugly fjell af dem. You ugly fjell. Dan. Hvor kæft, hvor godt det er. Man. Du kan kigge på mig, du sidder af. Ja, jeg nakkede nørden.
Åh, men... Brug kanoner. I stedet for så er det lidt nemmere at skyde. Nej. Brug gerne chinchot. Jeg kan ikke gøre det gamle. Henning har kun halv HP. Henning. Det hedder min hest. Der er faktisk ordentligt mange, der har foreslået, at man skal kunne navngive heste i Holdfast. Så nej, gør, der er sgu også nogen. Min hest hedder Joachim Speedos. Joachim Speedos Nords. Det er fandme et mærkeligt navn. Kom nu. Lad nu være at være en krydster og trykke rundt om bagved, fordi man ikke vil først ind. Jeg er død. Ja! Jeg er ikke død, åbenbart. Holy shit, prøv at se scoreboardet. Det er fandme sigt. Nice. Smuk. Ej, hvor det. Ej, hvor det godt. Og det fik jeg da helt linje. Yes. Nej. Bare fortsæt charget, vi får sygt med kills. Vi bliver bare charged. Jeg fik to. Holy moly. Hold kæft, hvor går det bare godt i det. Kom så, hesteperson! Hesteperson! Jo, hvorfor jeg burde ikke komme mig, mand? Kom så, dreng. Sådan er det. Jeg er ikke skidt mig. Jamen, det var en dårlig idé, det der. Ah, okay, vi kan ikke gøre noget, Altså, vi er outlast. Løb! Hvis I gerne vil leve, så løb for fanden, dreng. Vi skal gå til vores friendly. Ja, jeg ved det også. Løb, fordi at... Altså, de skulle hele... Vandmark! Det er bare lige, så vi finder her. Og vær klar til combat. Ja. Åh, de kommer! De skyder. Ikke lad dem komme væk. Direkte ind i dem. De er mange flere end os, by the way. Det er lige meget pis. De er dragoner. Yes! Prøv at se, hvor jeg troede, jeg ramte teammate. Fuck, man. Jeg fik hjertestop. Prøv at se, hvor vi flækker. Det er fandme godt gået. Det er godt arbejde, dig. Okay, han ramte min hest, heldigvis, på en eller anden. Det var ikke så rart at høre. Jeg skal gå. Det tænker jeg heller ikke. Hallo Pedersen, lad nu være med at blive slået. Skal du skydes? Skal du prøve at prøve mig? Prøv at kigge. Jeg får kigge så rart, Pedersen. Du kommer. Der er jo ikke friendly fire, så jeg ved det godt. Der er noget galt med hesten. Jeg klasker din hest. Jeg klasker din mor. Det kommer ikke så langt, hvis vi kan ride hurtigere. Wow! Wow! Prøv at overveje, hvor de bare kommer humpende sådan her. Pas nu på, at der kommer en lavflyvende jæger over, du. I can't, son. I can't. Og op på min højre lige nu. Lad det gå lidt tjept. Rød, dreng. Læg an, så snart det kan. Og... Læg an, og... What's the problem? Og skyd. Mathias. Dejligt. Og træk ned igen og lad. Ja, kom op på min højre nu. Og gør klar. I kan se dem lige dernede. Og skyd. Ja, dejligt, drenge. Ja, tak. Dejligt, drenge. Og vi trækker lige lidt ned igen. I må alle de point der. Lækkert. Der er en, der skyder efter os, vist. Det så jeg godt. Jeg så bare, han skød for højt. Meget højt. Det er præcis. Det er jo ikke der er derovre, vel? Ah, tak Pedersen, jeg elsker dig. Fordi der er lige blevet skudt endnu længere forbi. Anders, jeg står bag ved dig. Påtaberen. Nå, man. Han misser. Så dør du. Du dør for Danmark, så det er bare en ære. Og bare lige vent her. Den her linje er lige så skæv som en pik. Hvad fuck skal det?